Jakob J. Andersen, for femte kamp i træk i sæsonen, der scorer du. Eller er det tredje, fjerde kamp i ligaen? Det er femte kamp. Femte kamp i ligaen, ja. Så er der også været en pokalkamp, men du har scoret i hvert fald i alle kampe i turneringen her. I dag der bliver det til et hat-trick. Ja. Det er jo en helt fantastisk start, du har fået på sæsonen. Men kan du beskrive lidt, hvad der foregår? Altså? Ja, jeg tror bare, jeg har tur i den. Fokuserer på det, jeg nu kan gøre. Altså, det kommer, som jeg sagde sidst, med masser af glæde, og så tror jeg bare, at det bliver forstærket. Selvtilliden, den ryger bare i top. Ja, det må være tårnhøjt lige pt. Ja, altså jeg tænker bare, jeg skal bare have en chance. Og i dag der får du tre, måske endda fire chancer at løbe i kampen, og det bliver til tre mål. Og Dennis Julesgaard, han spillede over på siden af dig for første gang fra start af her i dag, og han ligger også op til i hvert fald et af dine mål. Ja. Kan du beskrive lidt det samarbejde, I to I har dog? Jeg synes, vi finder hinanden rigtig godt, og det gør bare, at der er bedre forståelse for hinanden, og jo flere kampe vi får sammen, så synes jeg bare, at det bliver bare forstærket. Så synes jeg bare, at vi kommer med hver vores kvaliteter. Ja, så i næste uge, der er det FC Sønderborg, som for dem har fået en lidt ærgerlig start på sæsonen, uden de særlig mange point. Hvad kan vi tage med fra sådan en stor sejr her på 11-2, med ned til det sydlige Danmark i næste uge? Det er jo helt klart det der med, at vi får noget selvtillid ind i holdet, efter en ærgerlig nederlag i sidste uge. Så også det der med, at vi kan bygge videre. Altså, nu ved jeg godt, det var sådan på lidt billig baggrund til sidst.